YouTube. Hej. Hej. Og velkommen til episode 4 af vores lille survival-serie. Er det ikke episode 5? Det er episode 5. Er det episode 5? Nå, men lad os komme i gang. Ja. Jeg tror, i dag skal vi bygge vores hus færdigt. Og fiske. Jeg kommer lige igennem med 3 ved. Der. Bread. I got damn bread. Kan du kigge ned, så du kan se det? Jeg kan ikke se det derfra. Ja, vi er så lige kommet i fiskealderen. Vi har tænkt på, at vi skal have fat i rå, gammeldags fisk. Jeg fandt kul. Hvorfor sætter vi ikke snart det her projekt, jeg gerne vil snakke om? Projekt? Ja, det der gør fladmure. Sådan en monster kan bare være. Det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald fundet det perfekte fiskested. Hvordan er det? Husk at være stille. Jeg begynder stille og roligt på det der projekt. Ja. Og pladsen skal ikke fortælle nogle fiskejokes. Nu er jeg ude at fiske. Ja, fiskehistorie. Hvad sagde torsken til makrellen? Hvad? Tunfisk! Det forstår jeg ikke. Jeg har fanget en pufferfish. En ballonfisk. Jeg vil kalde den Fiskus Maximus. Nu begynder det at blive nat. Jeg ser solnedgangen. Jeg håber ikke, det bliver som en normal nat. Jeg ser bare det mest smukke måneopgangen. Om nu fisk, jeg vil have den sidste. Nej, jeg nåede ikke inden solen var nede. Jeg kan se en stor laks. Oh shit! Det fik du. Jeg fik en enchanted bue. Punch 2, Flame 1, Infinity E, Power IV, Unbreaking 3. Hvor meget er den brugt? Det er du overhovedet ikke brugt. Og vent, Nu vil jeg Jo, den er brugt. her. FN, F3, H, tror jeg. Nej, FN, F3, H, jeg tror du det. Okay. Den er brugt en del, men den fangst. Det er alligevel epic, den der fangst. Den er mega epic. Jeg har en bue. Jeg havde en bue. Ja, Christian må få den. Nej, den er mega.
Hvorfor skulle jeg lige YOLO ned den der skrant? Nej, det kommer til at sove. Au. Nu har Christian mig lige perfekt til dig. 6 stykker sten. Sten. Eller brorsten, undskyld. Sten. Prøv at se, hvor godt jeg gerne vil Der er projekte over. et skelet på vej. Au. Christian, Det er det, jeg lige så. Der er et skelet på vej. er der Endermans? Nok Åh den. ja, nu har jeg en bue igen. Hun har kigget den i øjnene. Ja. Nej, det har jeg ikke. Det er der jo langt, at jeg får en top af en bue nu her. Ja, hvordan er buen, Christian? Fantastisk. Ja, hun har samme lukke. Og det bedste er, at jeg har kun brug for én pil. Har du set, der er en anden her med en sådan bue? Har du kun brug for en pil? Ja. Den har Infinity. Det var godt, en god pil, der. Og det var fisk. Oh my. Jeg fik den der fisk. Det er noget guld. Ja, Christian, nu er der et nyt hul. Shit. Dæk vinduerne. Hvad skal vi gøre? Christian, dæk minimum til vinduerne med dørt. Jeg kan lige tage døren ind. Esben, vil du have en bue? Ja, lige med. Det er der noget meget vand, der skal der. Jeg smidt den til dig. Hey, lad mig lige komme ind, før jeg dækker det hele. Og undskyld, at den er lidt dårlig, men det var fordi, at det var en, jeg fik at dræbe et skelet. Skal jeg dække det her vindue? Så nu kan vi følge os i sikkerhed i huset. Bare ikke bedre kom. Der er ikke så lidt. Nu kommer vi her. Lav lidt. Nej! Det mest fantastiske er, at jeg har faktisk fået en gulerod af det. Det var altså rigtig godt, det var. Godt så. Nu er det glaskar. Okay, nu kan vi slå igen, Christian. Ja, nu kan vi i hvert fald slå igen. Jeg vil i hvert fald slå igen til de der skeletter der. Get sniped. Nu kan jeg også slå. Jeg døde. Jamen, altså, hvad skal vi? Nu går jeg på jagt efter XP. Er nogen lige vil hjælpe mig med at betragte det skelet, som der Hvor er du? Hvor er det henne? Er du over på den anden side af bakken? Jo, det er lige her, men, Ja, jeg kan godt se det. men den helst er med den ting. Godt skud, Christian. Au. Det blev skudt.
Vi går ind i huset igen. Det bliver regenereret. Kan vi se, du har lavet en kiste, Christian? Ja, du skal bare lægge alt dit random junk i den. Ja. Ja. Tak. Get sniped. Er klar til, at vi tager vores bil? Ja. Så Christian, der er en creeper foran døren. Mm. Fuck. Nej, nu dør jeg. Det gør jeg ikke. Hey, nu er Du er klar til at åbne døren for mig, Christian. der er noget at købe, der er venlig her. Præger mig. Noget lige så. Hej, lille ven. Vi tager mig og Esben, vi hviler. Ja. Jo. Yay. Sådan. Jeg skulle da tage det der ekstra. Dør. Jeg skal have den der edderkop, der selvom den er venlig nu. Nej, Christian, jeg fandt det gamle hul. Kan du løbe start med spil? Nej. Nej. Jeg ved allerede dækket her hul en gang. Jo. Og jeg har en karot. Jeg spiser den, når jeg kan. Problemet, hvis man kunne tæmme en edderkop. Jeg spiser min karot, når jeg kan. Nej, det er bedre, hvis du blander den. Christian, blandt mig, kan vi lave flere ud af den ene. Bare har bogen med. Bare så. Der. Så laver jeg lige flere ud af den. Bare tag dem op af rækken her. Ja. Jeg har en, jeg prøver at se, om jeg kan fange nogle gris. Ja, det er rigtigt. Det er nok, ja, så kan vi jo få flere. Så når vi fik 11 gulerødder ud af det her. Ja, nu har vi 4 køer. Og jeg fik alt et sted af. Jeg dækker lige det der hul. Kom, grise, pas ud. Hvor er det lille svin? Jeg finder dig lige en so. Er det et svin eller en so? Det har jeg ikke styr på. Jeg gider nemlig ikke kigge, om den er babser. Der var du. Sådan. Hvem er det lille grisebasse? Hvem er det lille grisebasse? Hvordan går du? Hvordan går du? Ja, du er en god. Ja, det kom med mig. Og nu så jeg lige til med noget. Jeg sætter lige dit kød. Eller bacon. Mit bacon. Bacon. Det 6. køderi. Kom, lille grisebasse. Kom, lille grisebasse. Ja, du er så dygtig.
Lyder slet ikke pædofil. Kom her, ja, kom her. Jeg skal nok have leget med. Jeg skal ikke med. Chrissy, pas her. Ja, Christina. Kom on, tilbage der. I want that booty. Booty. Ja, det. Chrissy, pas her. Nu ved jeg, hvad jeg vil. Giv mig lille Chrissy, pas her. Jeg kalder dig Pumba. Kom så, lille Pumba. Jeg synes, det var ret med det, man kunne finde alt muligt med fisk. Nej, jeg fandt en Enchanted Brew. Nå, I vil gerne ud, mig. I får bare ikke lov til. Jeg vil ud og skaffe os en kylling. Undskyld, men jeg spiser altså lige min gulerod. Det er ok. Jeg har også en gulerod. Og jeg har også gulerod inde i kisten. I want some of my meat. Hey, Christian, har du stadigvæk nogle æg? Jeg har et. Fordi vi kan prøve at se, om der kommer kylling ud af. Jeg kan huske, at på en skoleserver. På en skoleserver, der kastede jeg et æg og fik 4 kyllinger ud af det. Ikke noget. Du skal bare give dem the booty. Every chicken in the world love booties. Jeg kan ikke finde nogen miner. Men så grav lige ned. Jeg vil ikke bruge reelt. Det er der jo ikke nogen, der ved. Der er den. Jeg fandt en. Jeg ved hvor monstrene holder til. En endermand, 3 skeletter, 1 creeper. Nej. What the? Hvor mange huller skal jeg lige fylde ud? Jeg bruger for hjælp. Du kan jo bare lade være med at lave huller. Jeg har ikke lavet huller. Det er nede i den mine. Fyld det. Det er jo fyldt et hul. Jeg har bare dårlige minder med at slå endermænd, ikke til væk. Og du bare ignorerer dem. Det er ikke det selv. Ja, det var ret sjovt. Jeg blev ud af den der kraft. Jeg kan simpelthen ikke finde nogle kyllinger. Hvor der er den? Jeg tager noget jern med. Der er meget jern. Jeg har brug for alt det hjerne. Seriøst, der er meget jern. 14 stykker. Vi har ikke... ja, altså. Hvad er der galt? Vi har ikke mere jord. Jeg har meget jord på mig. Det er fordi, vi har fyldt et vandhul ud. Men selvfølgelig så bliver den her mine heller ikke et sted her. Nej, I hørte det, mand. Der tog nu. 3. 27. Vent lidt. Du skal ikke lukke den ind. Nej, du skal ikke lukke den ind. Hvorfor? Jeg vil bygge en uendelig æggegenerator. Eller Så så... der er en indtil videre.
Ja, så skal du bare hjælpe mig med at hive den ud når der er man kommer tilbage, fordi jeg skal lige bruge 5 jern til det. Hvad tror du på? Hey Esben, jeg skal bruge 5 jern. Hvorfor kan jeg ikke åbne ovnen? Ja, det kan jeg. Hvorfor er der mad? Ja. Så prøver jeg at spille noget mere. Så laver jeg lige ovnen. Jeg skal bruge 5 jern bare. Og så skal vi have kyllingen. Nu skal vi lige se, hvor vi kan bygge den der uendelige æggegenerator. Jo, jeg tror, vi bygger den nede ved siden af farmen. Det vil måske være en god idé. Det er fordi, at jeg skal nemlig bruge en hopper til det. Kommer det ikke til at lægge, Christian? Nej, fordi det skal ikke være ret mange kyllinger. Der skal vist kun være 5 eller sådan noget. Ja. En er bare freezer lige. Hvorfor er jeg stadigvæk F3 på? Perfekt. Det skal jeg bruge. Der, sådan. Det er den allerede lagt i det. Christian, jeg tror, jeg laver videre på din mine. Der fandt jeg. Vi undskylder igen meget, Peter ikke er her. Bag eller videoen. Men vi tror lige, Sif vil være lige så dygtig. Ja. Ja, hvad er det mine? Jeg har 4 fingre. Lad os så håbe, jeg finder diamant. Jeg sover! Level 10. Hvis nu Esben ikke er, så kan jeg jo ligesom ikke sove. Så kan jeg bare gå, så kan jeg faktisk bare stille mig herude på verandaen. Og skyde den der. Hvor heldig kan jeg være? Ikke så heldig. Først får jeg en gulerod ud af en zombie, så får jeg en kartoffel. Jeg har lagt en mærke til, at vi ikke vinder så mange kampe mod creeperne. Det når først at eksplodere. Det er bare fordi vi er så dårlige. Hvor mange kampe har vi egentlig vundet mod Enderbøger? Okay, hvordan kan vi ikke så? Der bliver jeg selv til. Eller hvor mange kampe har vi
egentlig vundet mod en enderbøv. Sif, hvor mange kampe har vi egentlig vundet mod en enderbøv? Hvad? En enderbøv. En enderman til. Hvad er det med dem? Hvor mange kampe har vi egentlig vundet mod dem? I den her bag. Ja. Det ved jeg ikke. Sif, jeg har dit meat. Okay. Og undskyld mig, jeg skal lige ned i farmen. Fjerne en af afgrøderne. Og plante en toffel. Da det bliver dag, så bygger jeg den uendelige æggenerator. Det bliver nok en lidt længere episode i dag. Ej, vi i hvert fald med. Der kommer måske også en episode, når der kommer mig, Christian. Ja. Men sådan er livet. Man kan ikke altid have Sif med i sine episoder. En Sif vil gerne gøre noget. Og ikke gøre ikke noget. Og jeg har allerede fået endnu en bue fra et skelet. Fedt, må jeg få den? Ja. Så må du gerne. Du kan sætte den sammen med en anden bog. Hvad er det? Christian, det bliver simpelthen så fint lavet, når jeg kommer hjem med det her. At de ting er fundet. Har du nok ting til, at vi bare kan få iron tools og libitsum? Nej. Har du fundet diamant nok til, at vi kan få diamond Nej. tools og libitsum? Det vil kunne se, hvis jeg fandt diamant, Christian. Nej. For du er en hacker. Du har hacket Minecraft, så man ikke kan se dine achievements. Ja, den sidste med så jeg til. Ja, men efter det har du hacket det. Hvis du ikke kommer hjem med diamond, så spiser jeg et spider eye. Okay, skal jeg bare gå hjem med nu? Jeg har et spejder, jeg kan bare spise. Sådan set den. Vittet. Nu har vi 11 i kisten. Så jeg har nok at gå af. Så tager vi noget jump. Snork. Christian, du ved godt, det kommer til at blive dag, jeg slet ikke have noget. Jamen, jeg tænker lige så godt, at nu er jeg ikke lige lavet noget, så skal jeg lige lægge mig i seng. Nom. Indtil det er oppe på 17 stykker jern. Husk hvad fanden, så vi kan få fuld iron tool set. Alle sammen. Nej, bare også Twisten. Hey! Chef, hvis du skal bruge det så meget, så vil jeg gerne mit svinekøl tilbage. Jeg har plantet en kartoffel. Nede i farmen. Jeg har plantet en kartoffel. Og det? Ja. Hvorhenne? Nede i farmen. Ja. Nå der. En kartoffel, den fik jeg fra en zombie. Er der et kamp med undervand? Den ser ikke dumt ud. Sådan her overalt. Er du død? Ja. Shit. Jeg tror ikke, hvad han er Sif lige nu. Christian, du skal altså ned. Du skal skyde de der monstre, der rundt omkring, så det ikke går ned hen med ting, udover det var dig, som der dræbte mig.
Hey! Christian, lad du være. Hey! Bare rolig, monsteren, de er væk. Og så skal han igen. Det vil jeg så lavet. Det er der igennem det. Jeg skød faktisk efter en creeper. Og så ramte du mig. Ja, fordi du gik ind foran. Jeg blev angrebet. Nej, du... Det er der angreb dem til. Jeg angreb kun indermanden, men de andre, de kom af sig selv. Jeg er faret vild. Jeg finder mange ting. Du kan jo ikke... Du bliver jo nødt til at finde op for at komme hjem med tingene. Oh. Så er jeg så opad nu. Hvad er koordinaterne? Der er sådan, hvad er koordinaterne? Det kan lige finde ud af lige om lidt. Jeg lige vil få noget XP. 4 creeper! Nej, nu dør jeg. Det må du godt nok. Det har han ikke været med. Den person, I lige hørte, der kom ind og trampede i gulvet. Det er en meget rar dame. Så har du brugt over zombie. Så fisker Sif, og jeg er med. Jeg kan godt lide at fiske, siden jeg fik min bue. Da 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 da. Det er min tur til at få en bue nu. Lad være. Ja. Esben, prøv lige komme frem, jeg skal lige kigge på dig. Det fandt jeg noget i hende. Eller dræbte et skelet og fik det. Nå, men jeg tror, jeg går på mit fiskested. Det er faktisk et rigtig godt fiskested, du har derovre. Ja, det er mit sted. Nej, for jeg har også fiskested. Det var mig, der fandt det. Hvad så? Jeg bandlyser dig for det her sted. Nå, det vil se. Jeg bandlyser dig fra den her strand. Du får bare ikke mit sted. Det er lige her. Ja, ja. Esben, kommer du ikke over og fisker med os? Skal vi lave min fiskestang så? Jeg fanger mig garanteret lige om lidt en bue til. Hvis du gør det, så er det min. Nej, så til hende. Nej, så er det min. Og Esben, den der anden bue der, den ligger inde i kisten. Ja, jeg har godt taget den. Nu kommer jeg.
regner du med at slutte den her episode, Christian? Det ved jeg ikke. Jeg kan lige på lige tjekke. Vi kan lige holde ud 5 minutter endnu. Hvad lang er den? Snart 40 minutter lang. 40? Det føles som om, der kun er gået 5. Ja, Tror du ikke bare, vi skal slutte nu? lige nu ja. Men jeg er i hvert fald fanget med det små. Og jeg tror ikke, der er så mange, der gider at kigge på en 40 eller en 50 minutter lang video. Hvad fangede du? Ikke noget. Christian, skal vi gøre slut nu? Jeg skal lige fange den fisk her. Så vil jeg også lige fange min sidste fisk. Så krydder sig i. Let's do the trucker's hitch. The trucker's hitch. Nej. Jeg trækker snart min fiskestang i land. Verdens mest geniale fiskested. Nå, skal vi ikke slutte nu, Christian? Jo. Ses YouTube! Ja, jeg er nok fanget. Ses. Hej.